Hej, jeg hedder Jeppe Bruus. Jeg stemmer også på Jeppe Bruus. Jeg stemmer på Jeppe. Jeg anbefaler Jeppe. Stem på Jeppe Bruus. Jeg stemmer på Jeppe Bruus. Jeg stemmer på Jeppe. Stem Jeppe. Stem på Jeppe Bruus. Jeg stemmer personligt på Jeppe Bruus. Stem på Jeppe Bruus den 18. juni. Husk at stemme den 18. juni.